Når jeg bliver gammel, så vil jeg fortsætte det liv, som jeg har haft, før jeg blev gammel. Jeg vil gå til foredrag, jeg vil selv holde nogle foredrag, jeg vil læse bøger, jeg vil høre musik, jeg vil se mine venner. Kort sagt, der behøver ikke at være nogen forskel. Når man er 75, så er man gammel. Og jeg har det fint med at være gammel. Jeg synes ikke engang, det er nedsættende eller diskriminerende at være gammel. Sådan er sproget indrettet. At der er sådan en alder, hvor man er ung, og det kan jo sådan veksle lidt, hvor langt det går. Og så kommer man i sådan en voksenalder, og så kommer man i sådan en midaldrende, og så bliver man gammel. For mig betyder de ikke så forfærdelige meget. Det betyder, at jeg er holdt op med at arbejde. Men skiftet er, når man bliver syg, og jeg bekæmper jo en kræftsygdom, så jeg har oplevet forskellen imellem at være almindelig gammel, kan man sige, og så være syg, når man er gammel, fordi så bliver træthed en helt anden realitet, end det var før. Og der er i hvert fald én ting, jeg ikke ønsker mig. Jeg ønsker mig ikke at ende hjælpeløs i en seng, så derfor er jeg også her for nylig gået ud med en tilkendegivelse om, at jeg støtter aktiv dødshjælp. Og det er fordi, hvis jeg skulle komme dertil, så synes jeg også, at jeg måtte have lov til at sige, at nu havde jeg fået nok af livet. Det har jeg sådan set vidst længe, fordi der har været sådan nogle eksempler i mit liv, hvor jeg har oplevet folk, som faktisk ikke rigtig var noget, og bare det ene år efter det andet blev holdt i live, og de kunne ingenting. Og der synes jeg, at det må være en ret, vi mennesker har, at når vi synes, at nu har vi fået nok af livet, så må vi også kunne stoppe det. Jeg synes, det var rigtig godt, da vi fik fri abort, at kvinder fik en ret til at sige nej til et barn af den ene eller den anden grund, og det behøvede ikke at være nogen specielt gode grunde, men det var en ret, de havde. Og jeg synes også, man som menneske skal have den ret til at sige, at nu er det nok. Under den anden operation, jeg havde, der var jeg så langt nede, at jeg var i tvivl om, jeg overlevede. Og det betyder, at jeg sådan fik tænkt igennem, er der så noget, jeg virkelig ville ærge mig over, er jeg ikke noget? Og det var der ikke. Jeg synes, jeg havde nået det, jeg gerne ville. Jeg synes, jeg havde haft et rigt liv. Og hvis det ikke var længere, så var det sådan set også okay med mig. Men det var da på den anden side dejligt, hvis der var både 5 eller 10 år mere.